The furniture store Ilva in Ishøy has carried out a major energy-saving project, and this has made the store manager a content man. Vi har opnået en besparelse på omkring 1 million, og så får vi så også et tilskud på 250.000 fra staten. The store's objective is to make a positive difference as a company, and they also understand the importance of social commitment and responsibility. This is also the case when it comes to saving energy. Vi har fundet en besparelse, både for pengepunkten og også for miljøet, ved at få noget nyt lys. Vi er jo et hus, der bruger rigtig meget lys med spots, så vi virkelig kan fokusere på vores møbler. Og der har vi faktisk valgt at skifte det hele ud fra nogle energikrævende spots til nogle absolut ikke så energikrævende spots og spare en masse penge. Vi har søgt med lys og lygte for at finde en leverandør, som kunne levere det her lys til os på en professionel måde. Og vi har prøvet flere forskellige tiltag, og nu har vi så endelig lykkes med at finde et setup, hvor vi har kunne skrue ned med 87% på energiforbruget. Vi har en leverandør i dag, som hedder On The Spot, som har leveret det her produkt til os. Og det, der er gode til, det er at lave selve lyssætningen, hvor man egentlig fokuserer på møblerne, så man egentlig belyser møblet, så man får skyggen bagved, så møblet ligesom kommer op af gulvet. Og det gør, at du kan sænke luxen i huset. Så har de haft en anden indgangsvinkel, end de fleste andre leverandører har haft, ved at man vil prøve at sænke niveauet. Også både punkter, altså selve lyskilder, men også styrken på lyskilden. Mange andre leverandører, de vil bare gerne skifte en til en og sælge nogle varer, men her vil vi virkelig lave et godt samarbejde. Vi kunne jo se på driften, at deres driftstal, de var jo astronomiske. Det, der kan man sige, var lidt svært i den her opgave her, det var, at de havde jo noget ganske udmærket lys i forvejen. Så opgaven var ikke sådan lige at... Den krævede lidt analyse, og det viste sig, at vi kunne løfte den med ny teknologi, reflektorteknologi og eliteoptimering. Og kan man sige, lave i hvert fald ikke et anlæg, der var ringere end det, de havde. Så det var jo ret vigtigt. Kunden skal få en god oplevelse, og man skal kunne se varerne, de rigtige farver, og simpelthen få hele setup'et og oplevelsen ved at købe møblerne. Og det har vi bevaret, og så samtidig sænket energiforbruget. Det anlæg, vi har installeret, det er jo, hvor de før havde lyskilder, der skulle skiftes et par gange om året. Så har vi optimeret det til noget eliteteknologi, og det gør så, at hvor de før skulle skifte lyskilderne 2 gange om året, så kan vi skifte lyskilderne hver 3. år. Ligeledes har vi arbejdet med en coating i reflektorerne, så vi ligesom bløder lyset lidt, så det bliver lidt mere varmere, sådan lidt hjemlig hygge. Da man typisk jo ikke har fuld spot og en 300 watt halogener i stuen hjemme, så har vi sådan prøvet at koge det lidt ned. Hvis du kommer ind i en butik, hvor der kun er neonrør, og du får de fejl farver, jamen du kan ikke købe et tæppe, du kan ikke købe en stofsofa. Du skal have det samme lys, som du har i dit hjem. Ansatte specielt har jo været meget, meget positivt, fordi de ikke får alt det lys. Altså, det giver jo lidt hovedpine, når du får lys og varme ned i hovedet hele tiden. Så det er jo faktisk et hårdt miljø at gå i. Så de blev meget, meget tilfredse med det. Jeg synes, det blev roligt miljø, og de har ikke så ondt i øjnene og sådan noget om aftenen, når de kommer ind. Kunder har været utroligt tilpas. Jeg tror egentlig ikke, hvis du spørger de fleste kunder, så har de egentlig ikke lagt mærke til, at vi har lavet et skift. Jamen, det lyder jo som sådan en hel fantasihistorie, men det er virkelig en win-win-situation, vi står i her. En konkret besparelse på omkring 1 million per butik, vi går ind og laver det her på, og en CO2-check på omkring 200-300.000 lidt efter størrelsen på butikken. Det kommer til at gælde både i Lyngby og i Malmø og Aarhus og i Kolding. Jo mere vi kan holde vores omkostninger nede, jamen jo billigere kan vi sådan set også sælge møblerne, og jo mere konkurrencedygtige kan vi være i forhold til vores konkurrenter osv. Så naturligvis, hvis man forestiller sig, at alle gjorde som vi, så vil miljøet have det meget bedre.